Det her indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Vi er ude ved sådan en Knæk Cancer event herude på torvet i Silkeborg. Jeg får at repræsentere SIF og bakke op om den gode sag, som det selvfølgelig er, at bekæmpe kræft. Og så er det egentlig meningen, at vi skal stå her og give lidt autografer til de folk, der kommer. Nu har vi så ikke været så heldige med vejret i dag, kan man sige. Men vi håber, det klarer lidt op i løbet af de næste timer, at der kommer nogle folk, så vi kan hjælpe lidt til her. Men det er i hvert fald fint at være her i en god sags tjeneste, synes jeg. Hold da kæft, den er skæv, den lille mand. Jo, men det er selvfølgelig rart en eller anden måde at kan være med til at støtte Knæk Cancer. Jeg tror, de fleste af os danskere på den ene eller anden måde har haft det inde på livet. Om det er helt inde tæt på livet, eller om det er lidt længere ude, så er det noget, de fleste mennesker er berørt af. Så det er selvfølgelig noget, man tænker over. Og måske man ikke går og tænker over det dagligt, så er det måske vigtigt at få sat lidt fokus på det her i løbet af en uge. Og så ender det vel med et stort show på lørdag. Hvad laver I? Vi skriver autografer, hvis du kunne tænke dig sådan en. Spiller I fodbold? Det gør vi. Vi spiller fodbold i SIF.